fordi I minder lidt om, nu bliver det sådan lidt sentimentalt, fordi der kommer så mange ting og det. Men det jeg godt vil sige til jer, det er, selvom nogle af jer i den grad har været noget af det mest belastende, jeg nogensinde har hørt i nogen af så skal I vide, at det bedste ved det hele, det er, at I minder mig faktisk om dengang jeg selv var på jeres alder. Så det var faktisk rigtig godt lige for at genopfriske nogle af de ting igen. Ellers, så vil jeg bare sige til jer tusind tak, fordi I har taget så godt imod mig, fordi jeg kom sådan ind midt på skoleåret, og vi kom i gang, og vi egentlig også kom godt til ende, synes jeg. Og så vil jeg så sige, der er utrolig mange af jer, som har nogle specielle personligheder, nogle specielle ting, I kan holde fast i dem, tro på det, så skal I nok nå langt. Og så håber jeg, at når vi mødes en gang efter sommerferien, på et eller andet tidspunkt på gaden, hvad ved jeg, hvor vi nok kan mødes hen, at vi så lige kan sætte os ned og tage en snak om, hvordan det er gået. Ja, okay. Kig på. Men tusind tak til jer. Ja, vi kan godt sige det. Jamen, jeg vil bare meget kort sige, at to ting. Først så skal jeg sige, at jeg synes, hos 32, vi fandme sig i holdet ud. Der er ikke så mange, der gennemfører det, men nogen flot. Og vi har haft enormt sjovt. Men det jeg egentlig rigtig gerne vil sige, det er, at da jeg startede her, der var jeg lige så grøn som jer. Jeg havde været over i folkeskolen og skulle på det her med efterskolelærer og finde ud af, om det overhovedet var mig. Og så må jeg jo desværre fortælle, at det var det jo så. Og det er jo jer, der har været med til det. Det er jer, der har været med til at gøre mit første skoleår som efterskolelærer helt fantastisk, helt grønne. Og jeg glemmer jer selvfølgelig aldrig nogensinde nogen af jer. Så tusind tak, fordi I har lært mig at være efterskolelærer. Tak. Ja. Andre, der skal nok sige noget inden vi... Ellers så det her, det er faktisk det er lidt specielt. Det her, det er jo det sidste rigtige måltid, da I får også noget at spise i morgen. Det er ikke sådan en, men det er sådan lidt løbende og målgårdsagtigt, og I vælger til og fra, så det her, det er sådan, hvad I forhåbentlig har lært lidt af i løbet af et år. Og så ved I jo, hvad vi skal nu. Og en vidste i hvert fald. Værsgo at samle!